Hva? Jeg synes, det var lidt langt, hvis jeg skulle helt ud på vingen. Ja. Det ved jeg ikke helt. Det, vi gik bagover, tror jeg. Ja, det er det. Jeg føler, at det var det rigtige at slippe. Ja, så, jamen, det er fint nok. Jeg fløj en tur. Jeg var fucking langt væk. Det var jeg fandme også, da jeg åbnede. Og så da jeg åbner, jeg også, jeg bare... Wii! Ja, nice! Ja, så hang jeg bare der, og så jeg bare... Og så skal jeg bare ikke skide, og sådan... Nå. Ja. Så, ja. Dengang jeg vender rundt her. Ja. Der var jeg godt nok nervøs for, hvordan de vandt det. Så jamen, jeg tænkte, hvis du tager den kun lige hen over kanten af søen, så er det okay. Ja, men jeg hang så. Jeg hang ret højt, men jeg hang i bare flot grej den vej. Ja. Så. Ja. Fedt spring. Jeg havde en fin flyvetur. Jeg var alene. Så prøvede jeg på at komme op i et sit. Ja. Så blev jeg ustabil. men så den der båd der, jeg kom op på, det fungerede ikke fint nok. Ja. Problemet var bare, at da jeg kom op i et sit, så kom jeg til at gå op i et stand. Nå, hov. Ups. Ja. Ej, jeg havde fint. Ja. Så kom ham med flyvejen der. Ja. Så kom han ned, så dukkede vi lige. Nice. Og så separerede vi, og jeg fik trackguarding den vej. Åh, oh, ja ja. Så jeg var fucking langt ude. Jeg fløj bare ud af. Ja, ja. Ja, og så gik min dyrter der i 400 tænder, så var jeg også selv flyve hjem igen. Så bare fuld ved og bare... Ja. Ej, jamen. Nu skal jeg lige finde plads. Hvor fanden er I hjemme? Ja, lige præcis. Det her, det ligner ikke der, hvor jeg plejer at flyve. Nej. Det er også det med vinderen, den anden, du holdt til i går. Ja. Så dengang jeg gik op i et sit, så blev jeg her. Ja. Det var koldt så. Ja. Det er fedt, Brink. Ja. Den flyver sgu fint, den dragt her. Hva? Jeg siger, den flyver fint, den dragt her, så... Det var dejligt. Det er faktisk smattet derude. Ja. Kører mit kamera stadigvæk egentlig? Men vi ser ikke rød eller noget. Har jeg slet ikke tændt for den? Er jeg tændt for den? Nej. Aldrig. Aldrig.